allesammen til det, der får vi sommerferie, og i dag så vil jeg tage med på en Follow Me Around, som I alle sammen har efterspurgt. Hej! Hej! Vi venter på vores lærer. Og han er langsom. Meget langsom. Og han kommer altid for sent, men vi er altid her, at vi ikke kommer for sent. Og det her, det er gulerod. A.K.A. Emilie! Ja, I har ikke så ret meget mere til mig. And now I'm with this beauty. Det har sådan set været siden klokken 5, som var 12, så... Ja, men hovedårsagen til, at jeg ikke har vlogget, ikke også, så skal der... Det er fordi, at jeg var sådan klovn og glemte min mobil oppe i bussen. Og har først fået den nu her, hvor klokken er sådan 5:45. Det er sådan lidt... Og jeg kom hjem klokken 10. Hey everybody. Jeg har faktisk undværet den i 7... timer og et kvarter, det er faktisk ret sindssygt. Og vi har lavet venlovslag. Næh, ja, jeg nåede faktisk ikke at fortælle så meget, men jeg skal holde grillparty der med that one day. og vi skal lave sådan en masse lækker mad, og vi er sådan faktisk halvt færdige, kan man godt sige. Eller kan vi lige strege det ud, vi har lavet, tænker jeg. Kartoflerne er færdige. Kan du kalde sig den? Kartofler. Vandmelonsalat. Jeg er faktisk også færdig. Jo, men kan du ikke... Nej, det skal jeg lige have lavet nu. Laksepakker og velkomstdrik mangler vi også. Og vi har så lavet den her lækre salat, som vi troede var lækker. Den er ikke så lækker. Jeg tror lige, jeg tager den til start. Det er faktisk fint. Okay. Ja. But yeah. Okay, nu skal jeg Pernille til at lave jobbet med mynte, og jeg skal have lavet kyllingeskole færdig. So, see you! Later, alligator. Og vi kan sige hej, far. Nej, nu sig hej ordentligt. Hej ordentligt. Nej, ikke så bogstaveligt til min mand. Jeg bliver ret... Teenager in the house. Jeg bliver ret hurtigt sur, faktisk. Okay, jeg lader kylde spille. Jeg tror, jeg stopper den her lidt nu. Ej. Vi ses, når vi skal... Hold det fucking for gæld på dig. Så yes, jeg skal vi tage at spise det her. Og to blokker i en action. Yay. Now we're gonna eat. Nu har vi så lavet mad. Det står her. And I'm gonna take a real spoon. Wow, shit, jeg kan ikke gøre det her. Skal vi ikke Annie, vi skal have. Og nu begynder folk at æde, så jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se. To grillspoon til chill. Det er super lækkert. Så jeg vender tilbage, når det er, at vi har ædet. Er vi blevet færdige med at spise, og vi er blevet inviteret til rundbold af nogle girls. Og Annie, hun er lidt egen i vinduet, og jeg kan fornemme hende. Der er de. Ja, så bliv nu færdig. Du er så langsom. Så vi skal bare spille rundbold. Nå, vi, det var det næste, jeg skulle sige. Vi er blevet inviteret til at spille rundbold sammen med nogle andre piger herude på byen. Så ja, det er det, vi er på vejen til nu. Og hvor så sandt, jeg slår mig lige mit knæ. Hvor er det fanden, mand? Annie, jeg skal ud til twerk. Ja, nej, det tror jeg ikke, hun gider. Hvis den her video får 1000 likes til twerk her. Det tror jeg ikke, den gør. Når videoen den får... 350 likes. Så... Det er mig og Pernille prøver at twerk. Ej, det vil vi ikke. Nej, det vil vi ikke. Så lægger vi ud på YouTube. Desværre, guys. Vi smutter nu. Hej, nu kommer vi ned til vores læs. Okay, så vi måske kan høre, så at det begynder at regne. Sygt meget. Det er nemlig crazy. Vi sidder lige i ly lige nu. Men ja. Og Annie, man gemmer sig et eller andet sted, jeg ikke ved hvor. Men ja. Der er vi kommet hjem, og vi er kommet i tørvejr. Og jeg sidder og rigtig gerne video, og Annie, hun så er lol. Hej. Og vi har lige fået dessert, fordi at ja. Vi er trængt til noget sødt. Ja, det gør alle folk nogle gange. Ja, jeg sidder faktisk lige og kæmper med at få den her første afsnit, vi så med Nille op. Det er lidt træls, jeg skal sidde og kæmpe med det. Og lige nu der har jeg præcis 2 timer til at få den op, så ja. Det er lidt træls, men jeg kan ikke have tid hele dagen i dag. Jeg har hygget mig for meget med hende, den beauty derovre. Så ja, så jeg kæmper på lidt løs med bare sådan at få det redigeret, for jeg vil også gerne nå sådan at hygge lidt sammen med Annie, så... Ja, men hun skal selv lige sove her, så vi kan bare være op til klokken 6 i morgen tidlig, så ja, nu må vi se, hvad der kommer til at ske. Men det vi sådan har fået, det er jordbær med myntesuppe, vil jeg hvad man skal kalde det.
Og så en hindbærtrifle, som jeg lige om lidt går ud og opfylder, når hun lige er færdig. Ja. Så. Jeg tror, vi kommer videre med min redigering, for så tror jeg bare, det kommer til 100 år. Godmorgen, og ja, jeg fik ikke afsluttet den her vlog i går. Så ja, det kommer jeg lige i tanke om. Mig er det, vi lige er. Vi sådan lige stod op. Ja. Og jeg nåede at få min sommerpernille ud. Ikke. Jeg nåede ikke at få den ud til i går, så det var lidt træls. Men det kom sådan teknisk set, der kom den ud der. Men det gjorde den ikke rigtigt alligevel. Kan du lige sige godmorgen? Godmorgen. Det er mit morgenface. Jeg ved ikke, om en ting, der ikke rigtig ved, hvor hun er henne. No. Men ja, det var sådan set vloggen fra grillet på dag, and det sidste dag, da vi fik sommerferie. Så ja, og den her vlog, den er jo kommet ud søndag. Hej sammen, så jeg glemte at afslutte vloggen i går. Men ja, nu er vi stået op, og mit face er mega klamt. Jeg tror, vi smutter nu, og vi ses bare igen i morgen. Hej hej!